Vi vil gerne forklare om osteproduktion, og det vil være oplagt at starte med mælk, da ost det laves af mælk. Og i mælk, der har vi to proteiner. Der er valleprotein, og der er casein. Og valleprotein, det er et individuelt protein i forhold til protein som casein, som er et lagerprotein. Individuelt protein. Og når man varmer valleprotein op, for eksempel en gryde, når du laver risengrød, så de sekundære og tertiære strukturer, de ødelægges, så du kan se sådan et hvidt lag på indersiden af gryden, og det er så det her valleprotein. Og så er der casein. Og casein er et lagerprotein, som bliver produceret i koen. Og den er jo beregnet til nyfødte unger, hvilket vil sige, at det er dens eneste ernæring. Det betyder, at casein er en basal, uspecifik protein, hvilket betyder, at ungen selv kan omforme den til de proteiner, den har brug for. Og den har de her individuelle proteiner, der består af, som der befinder sig mellem 100 til 1000 af de her, og de danner sig i nogle klumper, der er ca. 50 til 500 nanometer. Og de ser sådan her ud, hvor der er en masse små prikker inde i, som er calciumfosfat. Og vi har ikke den kendte struktur af casein. Det er lidt ligesom gluten. Vi kender dog aminosyre rækkefølgen. Og så har vi enzymet renalase, som befinder sig i maven på en ko. Og enzymet renalase, de kan ikke nedbryde valleprotein, men det kan godt nedbryde casein. Og i casein, der nedbryder det aminosyre 105 og 106. Casein. Så altså, hvis vi tager et eksempel med nogle køer, så har vi moren her, og er glad. Og så har vi kalven her, og moren producerer selvfølgelig modersmælk, og kalven vil gerne have modersmælk. Og så i kalvens mave, der er der renalase, som nedbryder casein fra modersmælken, eller proteinet casein, som er i modersmælken, der nedbryder det aminosyren 105 og 106, så at den får det protein, den har brug for. Så har vi fedt i osten. Yes. Fedt i osten, det er, der er for eksempel mindre snakke om, vanillasen i mælken eller for mælken til at koagulere. Som betyder, at mælkefedtet bliver fanget i et form for netværk, som gør, at der bliver dannet, altså som der simpelthen bliver dannet af de her koagulerede proteiner. Yes. Så udover det, der har vi så også vandindholdet i
Den kan ændres på flere forskellige måder. Det kan blandt andet ændres ved, at man kan lagre osten, eller man kan presse ostemassen. Udover det, så kan man også tilsætte nogle forskellige former for bakterier. Der er mikroorganismer. Man kan enten tilsætte, mælkesyrebakterier, eller man kan tilsætte skimmelsvamp, som der simpelthen der kommer nogle andre processer, når man laver osten derefter, og den står noget tid. Hvilket så kan for eksempel have en anden form for smag, som benyttes til at lave forskellige former for oste. Og til sidst så fedtindholdet i osten, den er også defineret af, hvad det er for en mælk, man bruger til at starte med, til at fremstille osten.